Ostrix, en lille hilsen fra Chris'er her til Ostrix der. Jeg håber du får en rigtig god dag til din konfirmation her, og du skal huske at nyde den, Ostrix. Det var bare det. Det var det ikke. Ostrix, jeg håber virkelig at du får en god dag, og du kommer til at nyde den virkelig meget. Vi har jo kendt hinanden i rigtig mange år og været bedste venner i rigtig mange år, og vi har virkelig haft mange fede oplevelser sammen os to. Jeg har begyndt at tage mig selv i og taget mig selv i flere gange og sige, at du er ligesom den bror, jeg aldrig fik. Du har ligesom altid været min lillebror, og jeg har virkelig altid sådan været meget over dig, hvis der nu skete noget, så været bekymret for dig på en eller anden mærkelig måde, selvom vi ikke er søskende. Følte jeg alligevel, at vi er på en måde af søskende, fordi vi har sådan en tæt bånd sammen og er så gode venner. Vi har haft sindssygt mange oplevelser sammen. Altså, vi startede jo med at se hinanden i SFO og spille bordtennis og sådan, og så udviklede det sig til, at vi spillede tennis sammen, og du altid har været den bedste til tennis, hvis du spørger dig selv, men jeg føler stadig, at jeg er bedre end dig, og det skal vi da ned og forordne. Nej, det skal det ikke handle om, men vi har haft en masse fede oplevelser sammen, også i USA har vi haft, og vi har haft i Frankrig. USA, det var fandme en fed tur, også Frankrig, og jeg har nydt alle oplevelserne, vi har haft sammen. Vi har også haft mange oplevelser sammen, ligesom hvis du husker de gange, hvor vi har lavet den snedige der, men vi både har taget en solvand hjemme hos dig på vej hjem, og så en hjemme hos mig og sådan. Vi har haft mange sjove minder og sådan. Vi har virkelig spist meget usundt og stå. Vi er kraftedeme. Men vi har i hvert fald haft sindssygt mange oplevelser sammen, også i USA, da vi lavede med det der softgun der, da vi løb på sådan en parkeringsplads og legede. Det var virkelig sjovt og på, jeg tror, ja, det var da på, da vi var ude ved stranden, de der beach house, der lavede vi også nogle sjove ting, hvor vi skubbede hinanden ind i nogle af de der dyr eller Disney-figurer, der gik rundt. Det var meget sjovt, når man ser tilbage på det. Men jeg håber, du får en sindssygt god dag, Ostrix, og hils din familie. Ikke også? Og vi ses fredag. Vi ses. Hej.